En sygeplejerske står og fumler med en vævsprøve på et hospital i Danmark. Det kører ikke rigtigt for hende, for hun har ikke det rigtige udstyr. Og da prøven skal undersøges, der viser det sig, at cellerne er ødelagt, og patienten må vente yderligere på at få svar fra lægen. En skinbarlig kendsgerning fra dagens Danmark, lige inden til de unge mennesker, du skal tale med nu, de kom på banen, Mark Norup. Det er nemlig lige nøjagtigt, hvad de gjorde. De kom på banen med en spritny opfindelse, som hvis man bare fik den i hånden og stod og kiggede på den, nærmest med garanti ikke vil have den fjerneste idé om, hvad skulle bruges til. Men den skal jo altså bruges på et hospital i forbindelse med vævsprøver. Men Christine Gyge, står her sammen med din makker Emil Togebjerg. I er begge to fra Tietgen Handelsgymnasium i Odense, og altså lavet den her opfindelse. Vi skal nok komme lidt nærmere ind på, hvordan den ser ud og præcis, hvad den bliver brugt. Men hvad var det, der gjorde, at de fik ideen til den her? Hvis du lige starter med at forklare mig, hvad det er, den kan bruges til. Jo, altså den kan bruges til vævsprøvetagning på hospitalet. Det foregår sådan, at når du tager en vævsprøve, så sætter du den over på de her membranfiltre. Og når du så membranfiltrene er løftet op på vores holder, så går det nemmere for sygeplejerskerne at afsætte de her membranfiltre, og det gør, at patologen får et bedre tværsnit, hedder det, af selve den her vævsprøve, så patienten får stillet en hurtigere diagnose. Og en vævsprøve i den forstand her, som I har faktisk også udstyret for hospitalet med, den her lille tang, som man sender ned igennem halsen, der tager en lille vævsprøve fra et område, som hvis man skal tjekke, om det er kræftramt. Man har den her lille prøve op i den her lille bitte klemme. Og så, hvis jeg skal beskrive jeres opfindelse, så er det jo en metalramme med 8 klemmer på i bund og grund. Altså det kunne lige så godt ligne sådan en halv pengeklips, hvor man sådan kan sætte et stykke papir ind mellem den her ramme og selve klipsen. Og det er meget simpelt. Det er faktisk så simpelt, som det lyder. Men hvad var det, der var problemet før, når man havde fået den her vævsprøve op, og man skulle sætte den på de her små stykker papir? Jo, førhen der lå de her membranfiltre, de lå på bordet. Det blev problematisk for sygeplejersken, hun skulle afsætte med den her meget lille klemme, som hun har vævet på, og så skal afsætte det på det her. For de her membranfiltre, de ligger skævt på bordet, og de kan rykke rundt. Og så har man endda taget en tandstik i brug for at få skubbet det her membran over på de her filtre her. Det gjorde, at cellerne inde i vævet det blev ødelagt, således at patienten skulle op til en ny undersøgelse. Og det har jo kostet penge for hospitalerne, men det gør også, at patienten skulle vente endnu længere tid for at få stillet diagnosen, fordi at selve undersøgelsen ikke var i orden. Og det er sådan noget, man i lang tid bare har accepteret, at sådan er det. Der er, at alle har kunnet se, at det var ikke den mest praktiske måde, men det er så først, at I får at vide, at der er et problem her. Hvordan får I så tænkt de første tanker til, at I kan da gøre noget, der kan gøre den her proces noget nemmere? Jo, vi stod jo i et skoleforløb i en innovativ klasse, hvor vi skulle lære at starte den her virksomhed op. Vi får så snakket med den her sygeplejerske og får hørt, jamen der er jo et problem det her, og snakket med, hvordan får vi løst det her? Vi sætter os sammen i virksomheden og får hurtigt arrangeret et møde med Odense Universitetshospital, hvor vi kommer ud og ser, hvordan det her det foregår. Vi får så snakket om sammen og ser, hvordan kan vi få løst det her problem, hvor vi sammen med Odense Universitetshospital har fået udviklet det her produkt, og så i samarbejde med vores producenter har fået gjort det så nemt som muligt at producere, og så nemt for hospitalerne at få autoklaveret. Og selvom det er, nu tillader mig at kalde det en ret banal opfindelse, så er det jo faktisk noget, som allerede er taget i brug på hospitalerne i Odense og i Kolding. Hvad giver det sådan 2 unge opfindere, som jeg er blod på tanden? Jo, altså jeg vil sige, at vi er meget, meget stolte over det, og vi er da glade for, at vi virkelig har kunne hjælpe folk. Og selve den her proces med at få startet den her virksomhed op, har virkelig givet os nogle gode erfaringer til senere hen i livet og omkring det. Hvordan man sælger, og hvordan gør man det her, og få startet en virksomhed op. Så vi har fået nogle rigtig, rigtig gode erfaringer igennem det her forløb, og vi er da meget glade for, at det her det hjælper nogle patienter i hverdagen. Men hvad skal man sige, perspektivet i det her? What's in it for you? Hvor stort skal det være? Det er jo så spørgsmålet. Vi har jo arbejdet med det her hele sidste år og kørt konkurrencer, hvor vi har konkurreret via Young Enterprise mod andre virksomheder. Nu kører vi sådan, fordi vi har 3.G også, vi skal have færdiggjort. Så det kører lidt stille og roligt, men vi arbejder på at finde nogen, der er interesseret i at hjælpe os med at få startet det her projekt op. Fordi vi har selvfølgelig vores produkt ude på nogle hospitaler, men vi vil jo gerne have på alle hospitaler i Danmark. Det må fremtiden se at vise, men nu startede jeg lige præsentationen her med at ramse en lang række kendte mennesker op, som på den ene eller anden måde er forbundet med deres opfindelse. Der var en Mikhail Kalashnikov, der er en Bill Gates, der har opfundet Windows. Men hvad er navnet til sådan en fætter her? Altså for os er det jo bare en biopsiholder fra Kegmedic. Tak skal I have.